Ej, Skulason, det bliver til 2-2 mod AGF. Kan vi tillade sig være, skal vi være glade for det, eller skuffet over det? Nej, vi skal ikke være tilfredse med det. Vi laver for mange boldfejl. Jeg tror, jeg mistede bolden 20 gange eller andet, men vi skal være bedre defensivt. Vi kommer godt frem til chancen, men vi skal vinde sådan her kamp, synes jeg. Hvorfor er det, at vi på trods af 2 føringer ikke kommer højere op på banen og får presset AGF på hjemmebane? Nej, vi har for kort angreb. Vi mistede bolden for tidligt, og vi skal komme til mere afslut, og vi skal komme til indlæg og have lidt pres på det, men det får vi ikke. Og som jeg sagde tidligere, vi mistede bolden for tidligt og fornemt. Alligevel, 2-2, vi får et point på hjemmebane, det kan vi glæde os over. Og du får scoret. Prøv lige at snakke mig igennem det mål. Nej, jeg vil gøre en 1-2 med Falk, så bliver ramt på vejen og går hele vejen dybden på Falk. Så spiller han en fantastisk bold, og det er ikke så svært efter det. Men 4 kampe og 7 point, det må vi trods alt være glade for. Ja, men vi skal have 9 point efter det.